Velkommen til Kofods Garage. Jeg hedder Hans Kofod og driver det her lille værksted, hvor jeg har specialiseret mig i at løse elrelaterede fejl i biler og løse fejl i airconditioningssystemer. Udover de her specifikke områder, så laver jeg almindelig service på alle bilmærker, reparationer, uanset om det er bremser, motor eller hvad det er. For mig der betyder det rigtig meget, at når du kommer her, har vi haft en god dialog om, hvad det er, du forventer af mig, og hvad det er, jeg skal lave på bilen. Jeg sætter en stor ære i at løse fejlene på den bedst mulige måde, både af økonomisk, men også af teknisk karakter. Det betyder rigtig meget for mig.